Ting er slået for velkomstdrink. Fuck, hvor fedt. Nej, det er lidt tidligt. They're on the range. They're under 21. And I want three drinks. Okay, det er da din fødselsdag. Mm, og det er en svensk, og min mor ikke er pinlig. What do you want? Young girl, gold dress. We found her on the upper deck. I didn't show her after. Hvorfor har du ikke trusser på, Silla? Har du været sammen med nogen? When will the police be coming? Ma'am, we're on international waters. There is no police. Did you have something to drink tonight? Yes. No. Vi skal nok klare det. Vi. Det er godt. Rejseforsikring. Jeg har brug for noget politi. Hvorfor fanden passer I ikke på hinanden? Der sker bare et eller andet op i en zone, og hun bliver ked af det. Så kan hun ikke være sammen på sig selv. I'm her mother. I need to know what you're doing. I am head of security on a 90,000-ton vessel that right now is headed into a tropical depression. You want to tell us what happened? Come here, we'll take it. Please, please. Men lad mig for mig. Men hvis du ikke gør noget ved det her, så kommer du til at fortryde det resten af dit liv. Det ved du ikke, skal. Det ved jeg aldrig. Er du ikke klar over, hvad de har gjort ved Sille? Hvad fuck snakker du om? Kom bare! Go and take care of your daughter! This is me taking care!